Velkommen til 3 Kroner i Roskilde. Her ligger byens centrum for vækst og udvikling. Her kan du bo, arbejde, studere, handle og leve livet. Og nu er bydelen ved at blive bygget helt færdig. Fremtidens Roskilde finder sin form. Tre Kroner er en inspirerende og levende ramme om mange menneskers arbejdsdag og hverdag. Men det er også en oase med grønne områder, vand og atmosfære. Hjertet er 3 Kroner Center med station, torv, café, restaurant og gode indkøbsmuligheder. Og det er lige her med bedste beliggenhed, at vi opfører Poppellunden og Pærelunden. I alt 152 ejerlejligheder, der rækker fra 55 til 160 kvadratmeter. Smukt beliggende på en kuperet naturgrund. Nabobebyggelsen Akacielunden giver et godt indtryk af, hvordan livet vil udfolde sig i Pærelunden og Poppellunden. Den moderne, stilrene arkitektur. De nye lejligheder med et minimum af vedligeholdelse. Den enkle adgang med parkeringspladser lige ved din bolig. Der er ganske enkelt udsigt til mere i denne del af 3 Kroner. Højt til loftet, højt til himlen. Naturen tæt på og overskud til at være der for hinanden. Altanerne er et plus for udelivet i 3 Kroner. Og det samme gælder for hele anlægget med søer, lunde og grønne områder. Her bestemmer du selv, hvordan din dag skal forløbe. Og det er den frihed, der får unge, børnefamilier og seniorer til at vælge en bolig her. Tre Kroner har fundet sin form og er blevet et plus for den klassiske købstad Roskilde. Du finder bare ikke denne kombination af bokvalitet, moderne komfort og nærhed til naturen andre steder i byen. Stier, lunde, enge og marker befinder sig bogstaveligt talt lige uden for døren. Pærelunden og Poppellunden er ved at tage form. Og her får du nærheden til butikker og station som en ekstra bonus. Med over 150 ejerlejligheder i mange størrelser, kan du finde præcis den bolig, der passer til dit liv. Læs meget mere om 3 Kroner på hjemmesiden. Sammenlign boligerne og forestil dig glæden ved at bo komfortabelt, lyst og lækkert med minimal vedligeholdelse. 3 Kroner glæder sig til at byde dig velkommen.